Jeg så klare muligheder i det. Jeg satte min ære på spil i spørgsmål om din troværdighed. Ikke længere fremmed iblandt os. Og derfor har vi en lille overraskelse til dig. Noget skidt menneske, hvad det er. Ja, det er aktivisthåndbogen. Se på mig, når jeg taler til dig. Michael? Jeg skal tale med Tykke. Du ved godt, hvad der sker med folk, der hopper fra. Jeg er fuldstændig ligeglad. Du lever livet farligt nu. Det ved du godt, ikke? Hvad i al helvede er det, der foregår? Det her, det er prisen, du betaler for ikke at tage dig sammen. Det er bare en fest. Du skal nok lade være med at smide dig på bålet, ikke? Hvad var det, jeg sagde? Ord er ingen handling. Fuck dig. Du er så fucking svag, mand. Jeg så jer, mand! Man siger ikke nej, Lars. Det er mit liv, det her, ikke? Kan du ikke fatte det? Det er min familie, og det er mine venner. Han var ikke nødvendigvis en bøsserøv. Gud smadrer nogle perler, men pas på de store stykke tilsætningsstoffer imens. Det går godt, var Lars? Hvor skal vi hen? Det er jo en overraskelse.